Hej alle sammen. Vi skal snakke lidt om UFC on Fuel den 9. juni her på søndag. Og den første kamp, som jeg synes, vi skal snakke om, det er Eric Silva mod Jason Hay. Eric Silva, han har været sådan lidt en komet, der var på vej frem. Og tabte så sin sidste kamp til John Fitch på decision. Hvilket jo ikke ligefrem er dårligt, eftersom John Fitch er en rigtig, rigtig stor UFC-veteran. Jason Hay, ham kender jeg ikke så meget til, men jeg tror umiddelbart, at han er en, der er smidt ind for Eric Silva. Han ligesom kan komme tilbage og hvad kan man sige, bygge sig selv op igen. Så jeg vil sige, jeg tror, at den her kamp, den vinder Eric Silva. Og jeg tror, at han vinder på TKO i første runde. Fordi selvom at Eric Silva han faktisk har flest submission sejre, så her på de senere kampe, der har han været meget eksplosiv og virkelig gået efter at slå folk ud. Så jeg tror, at han ligesom prøver at arbejde lidt på at være en striker. Så Eric Silva i første runde på TKO. Den næste kamp, vi skal snakke om, det er Thiago Silva mod Rafael Cavalcante. Og jeg vil sige, i den her kamp, der tror jeg, at Rafael Cavalcante han vinder. Og eftersom 91% af Rafael Cavalcantes kampe, de er vundet på TKO eller knockout, så tror jeg, at han vinder på TKO i runde 3. Thiago Silva, han har ikke set særlig godt ud i sine sidste 4 kampe. 2 af dem, der er han blevet taget for præstationsfremmende midler, og 2 af dem har han tabt. Så jeg tror, at han kommer til at gasse ud, og så tror jeg, at Rafael Cavalcante, han slår ham ud. Så det er min take på den kamp, kan man sige. Den sidste kamp, vi skal snakke om, det er hovedkampen. Og det er Fabricio Werdum mod Antonio Rodrigo Nogueira. Jeg vil sige, Antonio Rodrigo Nogueira, han har set ud som om, han er på vej ned ad bakke. Han er også en ældre herre og har været lang tid i gamet. Jeg synes, at ja, det er bare, han har ikke set sådan skide godt ud. Han ser ud som om, han er på vej ned ad bakke. Hvorimod, jeg synes, Fabricio Werdum, han ser ud som om, han faktisk har udviklet sig lidt, og i hans senere kampe har han set ud som om, han har forbedret sit stående game. Jeg tror godt nok ikke, at Fabricio Werdum, han kan slå Nogueira ud, og jeg tror heller ikke, han kan submit ham. Men jeg tror, at han kan vinde over ham på decision. Både på at være i bedre form og på at, ja, bare være bedre stående. Så min prediction på den her kamp, det er Werdum, han vinder på decision. Det er det, jeg tror. Så der er ikke så meget andet tilbage at sige end husk at bet safe, og ja, held og lykke med det, og vi ses næste gang. Hej. BetSafe.com. In it to win it.